I dag der har vi en gæst med os, og det er Jakob. Jakob Drud og Frederik Petersen. Den der skal vi lige lægge, ikke? Yes. Ja, vi er her, og vi var en tur i Odense i dag. Vi sidder til dagen, og så tænkte vi tager sgu lige en tur til Odense. Så var vi ude, og så var det lige 7-Eleven, for vi skulle have noget energidrik. Og vi havde tænkt, at vi skulle have en Red Bull eller en Monster, eller hvad fanden det nu lige var, vi skulle have. Men så vi skulle lige, at vi havde fået nogle nye. Så den tænker vi skulle da, den tester vi skulle da lige. Ikke? Og den første vi har her, det er en Kult Raw. Man kender Kult Raw på grund af den, de har lavet. De har lavet en Kult Light, og de har også lavet en Kult Cola. Det er selve mærket Kult. Der er så selvfølgelig også det med alkohol, ligesom Kult Shaker. Men den er simpelthen, det er simpelthen en kult med chokolade. Kakao, hvad man kalder det, ikke? Kakao, nej, kakao? Der står chokolade. Chokolade. Jeg har set, der er så kakao. Men der står chokolade. Det var også i går. Ja. Så har vi, hvis man kender den gamle Faxe Kondi Booster, så har de lavet en ny, en blue model. Ja, så er der også en Rockstar. Og det er super sauce. Hvordan jeg skal sige? Hvor bare det ikke nogen. Det er Green Apple. Ja. Og så har vi en anden, Så har vi en det er anden også. Ja. super sauce. Den er super sauce. Og det er bubble. Det er bubble burst, ja. Og de her, dem kan man faktisk kun få i 7-Eleven. Jeg skal altså lige læse noget her nu. Men kæft, skal vi... Der er kraftigt med dobbelt så meget koffein. Ja, den er også mindre, jo. Nej, det går ikke nogen forskel. Nå. Ja, Nej, vi skal videre. så meget med. Vi skal videre. Skal vi starte med den, vi tænker, vi er faktisk mest nervøse for? Ja. Det er den her. Jeg kan godt sige det. Og det ser kraftigt med lækkert ud. Ej, føj. Okay, ved du hvad? Jeg henter lige noget køkkenrulle, hvis det nu var, før jeg skulle komme til at spille. Ej, det bliver kraftigt godt ud. Så for lige at... Lad os lige se, hvordan ser det ud i glasen. Vi prøver bare lidt smag. I smager. Nå. Første reaktion. Mere? Ja. Nej. Det smager fløde. Første reaktion fra Frederik Petersen. Smag kakaomælk. Det kunne være, at det havde været en ret god idé at gemme dem der til sidst. Nej. Bare i henhold til glasene. Nå. Ja, at vi lige slapper lidt af og holder den der. Jamen, hvis Jacob han bare giver den gas, så er det skyldglas. Ja, det er fint. Nå. Første reaktion fra hvordan var din... Min første reaktion, det var, det smager sgu meget af kakao. Og, Der er ikke så meget energidrik over noget. nej, det er der sgu ikke. Det er sådan, at man køber en kul. Oh my god, jeg skal have en kul, jeg skal hjem og drikke kul, ikke? Og så er det sgu egentlig ikke bare så fedt igen. Så... Det kunne være, at jeg skulle have rystet den. Det står der i hvert fald på, man skal. Nej. Nå. Jakob? Det er jo genialt, tænker jeg. Nu kan man også få energi om morgenen. Så behøver man ikke sidde og drikke et eller andet med brus i. Den smager fantastisk. Det er lige, hvad man synes, man burde drikke. Godt. Men Jakob, smager den ikke bare af almindelig kakao? Jo, det er det, der er fedt. Jamen... Fordi så man kan jo både få energi og kakao samtidig. Så behøver man ikke gå ned og bruge penge på at købe en kakaojord eller sådan noget til dyrere pris. Jeg er sikker på, at jeg kan få sådan en der til 16 kroner. Så Vi haster videre. vi haster videre til Faxe Kondi Booster. Blue. Ja. Og de er meget kolde. De er meget kolde. Frederik, hvad laver? Hold da kæft, den er blue. Den er virkelig blue, du føler bare... Det ligner jo det der, man... Det ligner nærmest et rengøringsmiddel. Det er det. Lad os lige holde den lige for lige at... Ja. Må smage nu? Smag. Op i køen. Værsgo og smag. Faxe Kondi Booster Blue. Frederik Petersen med første kommentar. Den er meget bedre end Faxe Kondi normale booster. Hvad er det, der gør den bedre? Den har ligesom en lidt skarpt over sig. Jakob, er du enig i Frederiks... Den har stadigvæk den samme lortige eftersmag.
Men startsmagen er meget bedre. Så hvis man skal gøre det, så skal man bare tylle den ned, og så skal man lige drikke noget, der kan op der bagefter. Sådan en rigtig god strand. Og det minder meget om det er rigtig, når den kommer ind i munden, så er den meget skarp. Men efter, så er der nærmest ikke nogen eftersmag. Den er fantastisk. Den minder. Den kan jeg godt lide. Prøv at overveje, hvad sushi som er. Og det er altså produceret af Royal Unibrew. Ja. Godt. Ja. Så haster vi videre til den første af de to Rockstar Hvordan energidrikke. deler vi det op til sidst? Når det bare Og jeg vil lige spørge, er der nogen af jer, der har sådan drukket Rockstar i større mængder? Eller har drukket det før? Jeg har smagt alle Rockstar'ne. Ja. Og hvad synes I normale generelt, Rockstar. hvad synes I generelt om, Den Blue Rockstar, og så den Rockstar, der hedder Punch. hvad synes I om Rockstar? Altså, normale Rockstar er meget fint, men de andre, det er katastrofalt. Der er egentlig den der er lille, det kan Den der Punch der, den det smager smager også stadigvæk. Jeg kan stadig huske smagen. Det er godt nok en fænomenal farve, må jeg sige. Den er... Den ligner ikke tis. Den ligner ikke tis. Ja. Champagne. Vi siger skål. Den dufter fantastisk. Åh. Den smager ligesom de der, man kan få i brusen, de der med sådan noget sukker på. Vi skal sige, at det her, det var den med æblesmag. Nå, ja. Ja, de Og der, man må sige, den smager også meget af æble. den smager rigtig godt. Ej, hvor nu. Først Jakob Sørensen, hvad er det, der sådan, ligesom... Den smager af æble. Den smager sådan en surt æble. Jo, men dem der... Grønt, surt æble. Ja, sådan en dejlig surt æble fra morgenstunden af. Ja, det er nemlig Den har ret surt. fantastisk Og så eftersmag. bare kold. Ja. Den har nemlig en god eftersmag. Men hvis den var varm, den her. Ja, Så har den nok været lidt varm nu. go. Yes. Godt. Også luk den lidt. Vi haster Det videre her til ved, den vi her. tager lige et hvad er den her? Nej, af Bubble Burst. Så lad os... Let's get... Start. Ja. Den lader vi op her. Den har samme... Nej, hvor lækkert. Hvad så? Er det skåret? Ja. Så de har fået Også med noget score. Vi sidder og følger med i fodboldkampen mellem Bayern München og Arsenal FC. Hvor Bayern München kan forstå foran med 3-0. Ja, på Deutschland. Altså det her, kan man se den blå Ja, nu bliver jeg tør. dåse? Og kan man se den femsede lyserøde farve? At man kan så sige, på dåsen, der går der også det der lyserød også igen. Men man forventer sgu da at få en... Ja. Jo, Vi smager dem. Vi har lige 2 sekunder pause, hvor broen lige skal kigge indkast.dk. Vi smager. Frederik. Hvad satan? Ja, du skal bare drikke mit glas til, okay? Den smager sgu. Den smager tyggegummi. Det smager ikke godt. Nej, det gør den ikke. Jeg tror også... Den smager lidt af tyggegummi, faktisk. Nå, den Hvad dufter fanden? fantastisk. Hvad fanden er det der i? Ginseng. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvor ser du den? Men det smager ikke, det smager sgu ikke for. Det er altså ikke de andre. Det smager ikke for... Hvis den var lille dåse, så er den noget fantastisk. Ja, så er den bare tyldt ned, mand. Nå. Det her var så den sidste af de her 4 energidrik. Lad os lige prøve at stille dem op på linje. Og så synes jeg, at vi skal vurdere, simpelthen vurdere, hvad for en, som smager bedst, og så videre. Vi starter med at... Altså, nu skal vi jo lige sige, at det her det er den nye energidriks. Altså, vi ved jo godt, at konge energidriks når over alle energidriks. Den har vi faktisk liggende lige udenfor i køleren, så jeg synes, det er faktisk lidt forventet. Og min Frederiks personlige øvelse, Monster Energi. Og Jakobs personlige Så har vi så det, der er mere fornuftigt, altså. Rigmandsstrikken i stedet for det pjat, som smager for meget sukker. Red Bull, yes. Så en 6-stjerners for Frederik er en Monster. En 6-stjerners for Jakob er en Red Bull. chokoladen. Godt, vi starter med chokoladen.
Jeg starter med Frederik. En stjerne. En stjerne. Og din begrundelse er? Min begrundelse er, at det simpelthen det er noget, jeg har smagt før. Det er ikke noget, der overrasker mig. Det er noget, du kan købe i en anden dåse. Ja. Altså, det... Du kan købe den. Nej, det tror jeg faktisk bliver lidt svært. Nå. Det er ikke så tit, man ser kokjorden og sådan noget på... Men lige, lad os lige vende... Lad os give Jacob. Det er det sådan set. Det er altså ret tit. Ja, Jacob, lad os lige vende tilbage. Jacob, hvor mange stjerner giver du den? 3. 3 stjerner. På grund af, at det er jo fantastisk. Der er nogen, som har lavet noget, som ikke smager af brusende energidrikke. Godt. Så er nok bare begrænset, hvor meget energi der er i. Kult. Nej, det var så meget det andre, som i dag. Kult energidrikken med chokolade. Forholdsvis 1 stjerne for Frederik og 3 stjerner for Jacob. Så går vi videre til Rockstar. 2 stjerner. Som var den med æblesmag. Og vi starter med Frederik. Frederik, hvor mange stjerner giver du? Altså, nu skal jeg jo være den her rigtig, rigtig hårde kritiker. Og jeg siger, det er jo noget, der overrasker mig. Jeg har sgu ikke smagt det før. Nej, vi skal lige have den en gang til. Jeg har sgu ikke smagt det før. Det er sgu noget, der har overrasket mig. Det kom, hvor der stod green apple, og så smager det af green apple. Ja, det er virkelig mærkeligt. Det regner man ikke med. Nej, men grønne æble, det smager sikkert af rødt æble. Men forstå, så er det kraftet med grønne æble. Men lad os lige komme tilbage til kernen. Frederik, hvor mange stjerner giver du? Jeg giver den her. Jeg kan sgu da 4 stjerner. 4 stjerner. Kom med den. Det kunne godt blive. Jakob. Det kunne godt blive en af mine favorit-energidrik. Ja, 4. Jakob. 4. Igen 4. 4. Godt. Det var det dig. 4. Der var jeg forholdsvis enige. Og vi kom videre til den blå, som havde bubble burst. Var det den, der var lyserød? Det var det. Ja, det var det ikke. Det er lige protest. Det var den her. Ej, hvor smager den godt. Lyserød. Og vi skynder os. Frederik. 1 stjerne. Jeg kan ikke give den mere. Den smager for lidt. Den smager ligesom en af de der store Faxe Kondi Booster. Jeg giver den 1 stjerne. Den smager for lidt. Men jeg synes også, den har sådan meget mærkelig eftersmag. Hvad siger du, Jacob? Hvad siger vi, tager det? Jacob. 2. På grund af, at jeg synes, at den kunne smage fint, hvis den var i en lille dåse, ligesom Faxe Kondien. Ja, så men det er den jo ikke. 2 stjerner for Jacob, ja. Og så kommer vi videre til den sidste og afgørende Faxe Kondi Booster. Blue. Frederik Petersen, vi skynder os. Hvor mange stjerner giver du den? 5. 5 stjerner, og det er fordi? Det er fordi, at den smager virkelig godt. Den smager lidt over Red Bull faktisk, men så ikke helt. Den har Red Bull-smagen, sådan liggende lidt. Men til gengæld så får de proppet noget fra den gamle booster ind, og de får også proppet ikke så meget skarphed ind. Derfor giver jeg den her 5 stjerner. 5 stjerner for Frederik. Det er indtil videre aftens bedst vurderet energidrik. Hvad siger du? Jakob. 3 stjerner. På grund af, at de har ikke gjort noget ved den eftersmag der. Nej, og det skal snart komme. Fordi ellers tak, fordi I så med. Og vi vender snart tilbage med en ny film. Nye eventyr. Nye eventyr. Og et godt råd. Et godt råd til folk, der skal købe energidrik, hvis de skal prøve energidrik. Køb en af dem med en rød tyr på. Så jeg vil sige, kast jer ud i det. Man køber det alt. Jeg vil sige, kast jer ud i det. Prøv lidt af hvert. Man kan jo altid en monster med hjem, hvis I det er ligesom din seksualitet, eller hvad? Så skal du altid lige have en monster dildo med hjem, for at være sikker på det. Du er så klar, det er sidste gang, du kommer med en video, mand. Vi siger tak herfra, og... Vi siger tak.